Nej, nu kører han langsomt. Mm. Nu skal du ikke lukke målet. Så kører jeg. Ja, okay. Han er håbløs som det. 140 til ud højre. Step. 140 til venstre, 3 går i fald. Det er egentlig, jeg bremser. Ja, men du skal slippe biler, eller slippe bremsen igen. 140, eller de højre 4 skærer. Gennem port. Venstre 3 går i højre 3. Gennem port på SF. Venstre 3 går i højre 3. Går i højre 4. Til hop eller bum. Hold højre. S2. Og mod venstre. Ja. 120 S3. Venstre 3, går i højre 3. Gennem port på SF. Venstre 3, går i højre 3. 100 meter til højre 4 skær. 120 til bum. 120 til S2. 5 port.